feel this way forever. Power in the shacks. Hun er kommet fra Roskilde, ikke? Jo, så hun er rigtig frisk. Suf, slap af! Er de ulovlige? Puh, er de der er giftige? Hallo! Hvor er vi på vej hen? Hvor vi kan høre noget? Forsvundne søster er kommet frem! Hurra! Og hun overlevede Roskilde! For vi sejler bagud! Vi sejler ned ad igen! Så har vi været ude og sejle, ja! Er jeg brunere end dig? Jamen, det er da også altid noget, når du lige har været på Roskilde. Nej, du burde faktisk være brunere, Mils. Jeg burde da være brunere. Men hun sagde, at undskyldningen var stødet, så ja. Så er der slik, hva'? Det er da helt sindssygt. Hold nu op. Kør mig. Den hjælper mig overhovedet ikke. Er vi ved at tage fotoshoot igen. Bæk står her foran de lækre, dejlige blomster. Og Emilie, hun er slået vindue. Emilie er fuld gang med at tage billeder. Ole, hun er også ved at tage nogle selfies herover. Jeg tror, at vi skal have noget mad her lige om lidt. Super. Ole? Oui. Men det er bare lyset, du ved. Det er det lyset. Det er lyset, der gør hende brun. Hvad har I fået? En smoothie bowl, eller hvad det er? Sejt, bror. Ja. Skal jeg lade sjovt? Nej. Godt for søren. Og vi ser, hvad vi får fra. 3, 2, 1, nu! 3, 2, 1, nu! Og så kører Laura Gamer.
til, så er det kun én. Sådan. Så hvad skal vi have? Skinke. Ta. Vi ses. Er det sjovt, hva'? Der står kæresteparret der. Super irriterende. Hvorfor løber han? Det er så irriterende, hva'? Struggler du lidt, eller hvad? Hold nu op. Ej, for fanden. Ej, åh! Var du ikke lige ved at ramme bilen? Hold nu op, hva'? Må jeg køre? Ja, du kører bare. Ej, jeg har brudt af. Åh, det er koldt. Hva? Hello? Nej, fuck dig! Åh, idiot! Hey, det kunne have været. Ej, jeg skal lade lave hovedspring. Og der er hovedspring i din. Hvad fuck? Jeg er beskidt, motherfucker. Tredje jul! Ja! Du må ikke dø! Ej, du skal ikke sprøjte den. Hold da op. Du er så god. Du er en stjerne. Så Mils. Hvorfor er det, du skal række fuck til mig? Det er det. Nå nej, du er på kur. Hvad er det for en drik? Begge i baggrunden skal have det. Behind the scenes. Det er da så grinende. Drik! Det er jo en god år for helvede. Og så drik. Bobber lidt til dig her, min ven. Undskyld mig. Det er endnu et emne, vi skal snakke om i dag. Det er i dagens Danmark. Den glider sådan her. Er det en glider? Det var ikke smart. Hvad er ikke smart? Den er jo helt umoden. Pul i gang med at lave mad her. Det er så godt. Ikke? Og for pokker. Ja, for pokker. Hvor ser du ud? Nej, hvor I hygger, hva'? Så er der filmaften.